Hør nu. Prøv at se, hvad jeg fandt på gaden. Hej folkens. Det vi skal unboxe i dag, det er så sådan en her pakke. Det er sådan en Lenovo IdeaPad. Det kan I se, det står der. Der står det. Lige der. Ja. Og ja, det er simpelthen sådan en dejlig organisk kasse her. Og som man kan se her, så er der lige en stregkode her. Ja, der er en stregkode. Og så står der jo bare Lenovo over det hele, og så står der, og så her der står der lige nogle specs, og her der står der så lige lidt, der står, det må I så ikke se det her, men I kan så se her, at der står lige sådan et Intel-mærke, og så står der nogle advarsler oppe i toppen. Her kan I se, at den er ligesom forseglet med sådan et specielt Lenovo klistermærke her, og der er også et specielt orange Lenovo håndtag på. Og det synes jeg personligt er rigtig, rigtig fancy, og det passer godt til den her dejlige organiske boks. Og så når man åbner sådan en satan, den sidder lige her, den hiver du bare i, og så kan det løbe op. Nu glemte vi lige tapen. Nu bryder jeg forsejlingen med den officielle unboxing kniv. Nu bryder jeg det. No way back. No way back. Hvis jeg kunne få det op. Sådan der. Så er det brudt. Og så åbner vi på banditten. Sådan. Så skal vi jo lige passe på. Nu skal I bare se her i YouTube. Tada! Og det første man ser her, det er jo at her der er der noget læderværk. Der er 2. Det er fordi den ene der er 3 på, den ene der er 2 på. Ja. Smart. Ja, det er rigtig smart. Og så kan I så se her, der er der noget adapterværk, den kan vi lige pakke op. Og der står også Lenovo på. Og det er så laderen, den her satan går jeg ud fra. Ja, det må det være. Lad os lige pakke den ned igen. Og jeg så synes, vi skal jo selvfølgelig altid lige lugte til pakken for at se, om det er kvalitet. Og det lugter rigtig godt, vil jeg sige. Og den er godt beskyttet med sådan noget specielt Lenovo plads der. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der står faktisk Lenovo der. Ja. Og herovre i den anden side, der er der sådan noget batteri. Lad os lige se, hvad det her det er. Jo, det tror jeg det er. Det må det være. Lad os lige pakke den ned igen, så den ikke kommer til skade eller noget. Den smider vi lige derind. Så lad os se, om vi kan få den her op. Det er jo ikke sikkert. Det er så smart. Du skal bare lige bøje de her banditter op. Sådan. Så kan du tage den her satan ud. Og så den kan vi lige lægge herover. For der er lige lidt mere i. Fuck det. Der er nemlig lige sådan en manual her. Og det er en Lenovo IdeaPad Flex 14/Flex 14D. Tror jeg. Og bagpå der er nogle advarsler. Og så fuck den her kasse. Lad os få set lidt på computeren. Ja. Lad os lige få pakket ud af det her tape. Der står en hel masse Attention. På alle mulige sprog. Alt muligt du ikke må. Hvis jeg ellers lige kan få den op. Og der sidder noget tape her bagpå. Sådan. Og så så hiver vi banditten ud. Og her er den. Så skal vi jo selvfølgelig bare lige have batteriet ind her. Men her er den. Og der er så lige noget til at beskytte her. Og ja, det ser jo rigtig, rigtig godt ud, synes jeg. Som I kan se her, så står der jo IdeaPad nede i hjørnet. Står der. Og nu er den lige lidt kold, så den skal nok lige have stuetemperatur. Og så har den jo det gode Lenovo keyboard. Og så har den også en dejlig stor touchpad. Hvilket er rigtig, rigtig dejligt. Og som I kan se her. IdeaPad Flex 14 Dual Mode Notebook. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Men så har den her touchskærm. Hvis den lige gad at fokusere. Det er ikke vores bedste kamera, vi bruger. Og så har den Color Touch
Metal Palm Rest. Det må være det her hernede, hvor du hviler dine hænder. Og så har den Digital Array Mic. Det er jo noget med mikken. Og det skal vi også bare fjerne på det tidspunkt, det der. Og så er der en hel masse tape til at holde den fin med. Og den ser faktisk rigtig, rigtig godt ud, vil jeg sige. Den er faktisk bedre, end jeg måske havde regnet med. Det ser godt ud. Og bagpå her, der står der så Lenovo. Med stor skrift, og den er bare helt almindelig. Ja, hvad kan man kalde sådan noget mat, sort. Det ved jeg ikke. Og den kan også klappe igen. Og så her bagpå. Der står der så, at den har Windows 8. Og så er der en knap her, og en til knap her. Og så er der lige nogle banditter, den kan stå her på, og noget kølesystemværk. Ja. Men det ser jo rigtig, rigtig godt ud, synes jeg. Det synes jeg faktisk ser rigtig, rigtig godt ud. Det ser lovende ud. Hvad er din mening, Nord? Ja, den ser rigtig god ud. Tak for den her gang. Vi ses en anden gang.